Velkommen til et nyt afsnit af Podcasting Course. Magic! Vi skal ind og drafte, og vi har jo, det er jo lidt. Hvorfor virker det her ikke? Den virker. Det virker. Hvorfor virker det her ikke? Og det gør det også. Okay. Så vi skal have gang i draft. Et bot draft. Og jeg tænker, du får lov at styre musen. Og så skal og det skal ikke være et på tid, vel? Nej, det er nemlig ikke på tid. Og vi kan lige se, gør lige sådan her, så vi kan se ordentligt. Det her var lidt svært. Hvad får du øje på her? Jeg får øje på sådan en der. Ja. Jeg tror bare, vi tager den. Ja, dragen der, ikke? Ja, den der. Ja. Så kan vi komme til et kurs. Okay. Okay. Her har jeg fået et nyt yndlingskort, som jeg vil anbefale. Først er der noget, du ser her, du får lyst. Busso? Hvad? Busso? Busso? Busso. Det ved jeg ikke, hvad det er min yndling. Eller det er min yndlings af de her kort. Det er altså den der med 3-3, der kan bounce et creature, når det kommer i spil. Men den, jeg har fået, det er den der hedder Septic Appraiser der. Den skal vi have, fordi når man spiller den, så en ned. Den der. Den har 2-1. Når den kommer i spil, så må man kigge på de 2 øverste kort af sit bibliotek, og så må man putte et i kirkegården og et op på hånden. Så det er et kort, der giver en et ekstra kort, og hvis det man putter i, altså sådan, og det er lidt ligesom at scry også, og hvis man kan putte et i kirkegården, man kan spille fra kirkegården, altså sådan, så er det næsten også som at trække et halvt kort eller sådan noget. Okay. Så ja, men vil du ikke også sidde og trykke sådan, tryk, og så tryk ned på confirm. Okay. Er det den går? Hvilken en er det, du tænker på? Med næsehornet der? Næsehornet. Der er ikke noget her, som jeg synes sådan skriger til himlen af at være godt. Må jeg så vælge noget? Altså, hvad ville du vælge? Dragen? Ja, fordi jeg skal være dragdæk. Jeg mener, vi slet ikke trækker nogle gode drager fra nu af. Det er jo det. Og den der drage, den er lidt overflødig. Jeg tror måske, den der med 2-1, den kan være okay. Eller det her monument her. Kan du lige se, hvilken en af dem det er? Den kunne jeg måske også godt have lyst til. Den tror jeg gerne, jeg vil have, den her. Den kan nemlig lave den kan lave 2 zombier. Og den kan også, når man spiller den, så kan den finde et land. Et sort, grønt eller blåt land. Okay. Men vil du ikke være så at trykke der, og så trykke ned på confirm. Ja. Det var også det, jeg gjorde. Ja. Hvad gør den? Den er rød. Det gør, at den er kun god, hvis man har vildt mange gode drager allerede. Eller så er den super dårlig. Den gør, at drager ikke kan dø, og for hver farve en drage har, får de en +1/+1 counter på hver gang det bliver vores tur. Og hvis du lægger +1/+1 counters på den måde på 5 forskellige drager, så vinder man spillet. Så det er rigtig godt, hvis man fuldstændig selv må lave sit dæk, måske endda, men ikke i draft. Men jeg tror måske, at hvad får du øje på af kort, du tænker? Jeg får ikke rigtig øje på andet faktisk end den der. Okay. Så jeg tænker... Hvad for en? Ja, det er lige præcis det, jeg tænker. Nej, ikke den. Den der. Hvilken en var det, du tænkte? Den der. Ja. Jeg kan bare til at... Ja. Kan du huske, hvad den kan, den der? Den kan skyde op, så der er noget flying lost. Ja, den kan blokere flying. Jeg tænker på den der. Ja, dragen. Ja. Det er ikke den bedste drage. Ved du hvad? Der er måske også den der. Den tror jeg måske faktisk er bedre. Hvad gør den? Den koster 1 mindre at spille for hver creature, man har. Og så når du spiller den, så må man trække et kort. Og der var altså mange gange i det dæk, hvor jeg vandt 7-0, der havde den der med. Der var mange gange, hvor jeg spillede den for 1 hvid.
fordi jeg havde 5 creatures. Okay. Jeg tror faktisk, lad os lige prøve at se over, hvordan er den her. Ja, jeg tror faktisk, den er bedre. Okay, men jeg gør det. Mm-hmm. Du kan øve. Det var et svært en. Ja. Så skulle vi faktisk have taget den der anden der, for så kunne vi tage sådan en der. Men det kan vi da stadigvæk gøre. Det er rigtig godt at have flere af dem. Okay. Det er faktisk rigtig, rigtig godt at have flere af dem, fordi så kan man prøve på at lave et dæk, der gør den god, og så gør den det god, hver gang man trækker den. Okay. Det var til gengæld svært. Ja. Hvad det der var det godt? Det er sådan et monument, der henter et kort. De er ret gode, de der monumenter. Og der er også et her, som vi kan overveje at tage. Altså den der. Ja. Et monument. Hvad er det, den kan lave? Den kan lave... Det er den, der til gengæld den dårlige af dem, så den tror jeg ikke så gerne, vi vil have. Måske landet. Så fordi at vi skal jo nok spille hvid. Vi har sådan 2 gode hvide kort, ikke? 3 gode hvide kort. Det har vi kun 2. Nej, fordi du kan se, der står 2 af den der. Nå ja. Så jeg tror landet, fordi så kan vi... Men det er bare ikke... Vi spiller ligesom ikke rød. Vi prøver. Det er for at få mulighed for, hvis vi nu får et eller andet rigtig godt rødt kort, så er det allerede nemmere for os at spille det. Er vi i gang med den sidste pakke? Nej, det er den allerførste. Jeg tror måske landet der er 3 farver, er det eneste, der sådan rigtig kan noget her. Den der sorte er også okay, men det bare passer ikke rigtig sammen med de kort, vi har. Jeg vil hellere have landet. Og I så trykker du kan det. Der var en til af dem. Ja, den synes jeg bare, vi skal have. Der er også lige den der, hvor man kan trække kort. Ja, og den vil jeg også gerne, den vil jeg nok have taget, hvis ikke der var den anden. Der er også lige den der har trumlet der. Ja, den der nede. Ja. Den er også fin. Så tænker jeg, at vi skal have landet igen. Det er ikke sikkert, at vi kommer til at skulle bruge dem, men hvis vi nu åbner nogle bomber i nogle andre farver, for eksempel, nu har vi gode muligheder for at åbne en rød bombe. Den hurtige der. Ja, så gør det. Det synes jeg er et fint valg. Hvis vi kommer ind i et agrodæk, så vil vi være rigtig glade for den. Rigtig, rigtig glade for den. Og den her er jo faktisk også rød. Prøv at se. Den har en rød, så det er faktisk godt valg, tror jeg, og rimelig sandsynligt. Jeg tror, den der, ja. Ja. Vi kommer nok ikke til at spille den. Nej, men... Det er sure anløb. Den kommer vi slet ikke til at spille. Nå. Så er det jo spændende, hvad vi får her nu. Kommer vi en bombe. Det gør det. Jeg kan ikke huske den her. Hvad er det, den gør? Man laver 3-1-1'er. Nej, det er ikke rigtig en bombe. Er der noget, du får øje på? Nej, minutter. Hvis vi skal være rød, så tænker jeg på den her, der kan give skade. Ja, kan den. Skal vi prøve den? Ja, og det er mig, der gør det. Okay, vi har ikke set så mange bomber indtil videre. Vi kan med en anden pakke. Ja. Altså, den reven der er ret fed. Den er okay, og den der er også ret god. Vi har bare kun et grønt kort, og vi har sådan hvide, blå og røde kort. Nej, vi har faktisk kun hvide. Lad mig lige gøre en ting. Vi tager skildpadden. Nej, den der, for den har ingen farve.
den her drage her. Ja. Og det er også en mulighed, men jeg flytter lige dem her. Og hvad er det, din her farve kan finde? Den kan også finde sort. Okay, så det så... Lidt sort må vi også godt have med, så... Ja, så den her for eksempel. Kunne det være... Den kan også lave en lille skat. Den er ikke... Ja, den kan nemlig lave en skat. Den er ikke specielt... Jeg tror faktisk, det er det bedste kort, der er her. Skal vi prøve at tage den? Prøv. Skal vi prøve det? Ja. Okay. Okay. Der var den her. Den er god, og den er også god for os, når vi lige har taget en drage, fordi at, den arbejder godt sammen med drager. Og når man spiller den, så må man trække, så må man trække 2 kort, og så discard et kort, og hvis man spiller en drage, så må man tage den op på hånden igen, og så kan man så spille den flere gange. Ikke? Så nu... vent. Spørgsmålet er, om vi skal have den her i stedet for. Ja, far. Jeg tror faktisk, at vi tager den der, fordi vi har allerede en. Jeg vil bare godt lide at have mange af dem her. Vil du bestemme? Men nu skal vi, så betyder det så, at vi skal prioritere drager nu. Hvis vi kan. Jeg kan også godt lide drage. Ja. Den der 2-2 flying, det er den, der kan lave fugle. Den er god. Det vil jeg tage her. Hver gang, hvis man spiller 2 kort i samme tur, så får man en 1-1 flyvende fugl. Det kan være virkelig godt. Få en gratis fugl. Og den har 2-2 flying i sig selv. Og den er blå, som passer sammen med det, vi laver allerede. Vi gør det. Ja, det synes jeg. Der er også noget, der kan give noget skade, men det skal være til tappet monster. Nej, det er ikke til tappet monster, til et monster, der angriber eller forsvarer. Og det er bestemt en mulighed. Altså den her, det er den, du tænker på, ikke? Jo. Så er der også den her. Jeg vil faktisk sige den ved siden af. Du synes den her? Nej, Den her? Altså den er meget aggro. Så er det, hvis vi prøver på at gå aggro-vejen. Prøv. Okay, skal vi prøve den her? Men det er sådan, så er det, vi begynder nu at være sådan. Problemet er, at mange af de gode kort, vi har her i blå her, de er virkelig ikke særlig aggro. Prøv den. Jeg tænker, den her... Ja. Det er sådan, den kan nemlig både være aggro og ikke aggro, og så skal vi til at vælge meget snart, hvilken vej vi går. Er der noget, du får? Hvilken en? Counter. Ja, counterspil, ja, det synes jeg også. Og det betyder jo så, at vi nok kommer kontrolvejen nu. Så også noget trækkort, måske. Ja, det synes jeg er fint idé. Det er også meget kontrolagtigt. Ellers trækker man jo slet ikke sådan en kontrol til. Vi får nok lavet et okay dæk. Ja, jeg tror, den her nede, den er i vores farver. Når man spiller den, så må vi kigge på de 3 øverste kort af vores bibliotek. Så må vi tage et af kortene og have på toppen, og 2 andre i kirkegården. Prøv det. Ja. Og det er faktisk mig, der trykker dernede. Ja, det er sådan... Det skulle ikke være den stærkeste dæk, vi har fået lavet indtil videre. Okay, her er vi lidt heldige. Den der, den tror jeg ikke, du kender, men det er sådan en... det er en aura, man kan spille den imod. Ja, man kan spille den i modstanderens tur. Den giver minus 5, 0 og mister alle sine evner. Okay, du kender den godt så. Men det er dejligt, fordi det er en måde, vi kan stoppe nogle af modstanderens creatures på. Så bare snop den. Ja, tror jeg er fint med den. Så kunne vi nok også godt tænke os en dragekugle, ikke? Når vi har den, når vi har... Fordi vi har ligesom ikke rigtig fået så mange drager. Vi har 3. Ja, den synes jeg ser fornuftig ud. Prøv. Ja. Det tror jeg.
tror, den midterste, ja. Prøv den. Vi prøver det. Den er jeg ikke sådan specielt glad for, men den kan måske være okay. Ja. Vi kan lige så godt bare tænde derhen. Det var fordi, du gerne ville have den hernede, ikke? Jo. Ja. Det gør sammen med den der. Der var vi stadig ikke så heldige. Jeg ved ikke, hvad det her er. Den ser... Jeg tænkte lige, den var rigtig god. Den var ikke specielt god. Den her kunne være god for os, fordi vi allerede har en. Og den her... Den er jo vores farver. Ja, hvad er vores farver egentlig? Ikke? Det er nok... Blå og grøn er meget vores farver. Og så lidt sort også, ikke? Ja, vi har faktisk lidt... Vi prøver dragen her. Ja. Prøv nu bare, far. Ja. Du vil altid godt bare lave det allerbedste dæk i verden. Jeg vil altid gerne lave det bedste dæk. Ja. Okay. Det var ikke verdens bedste pakke i træk. Nej, men altså, den her kan jo god til at dræbe creatures med i hvert fald, ikke? Og jeg tror... Skal jeg prøve? Ja, for jeg tror, vi er ligesom ude af at spille rød. Det kommer vi nok ikke til. Så. Ej, den er meget bedre. Den ser meget bedre ud, end den er. Men jeg tror... En kamel. Ja. Bare vælg lige godt den. Ja, eller den der. Ej, fordi vi har... Vi har okay med removal. Jeg vil tage sådan en kamel mere. Så har vi alligevel 4 af dem. En counter? Ja. Og jeg tror, vi er gået kontrolvejen. Ja, virkelig. Endelig. Endelig kom der noget. Endelig. Endelig. Der må have været nogle super. Ja, Eller nogle super fjollede gode kort. mennesker. Eller nogle fjollede nogen, ja. Men snup... Måske ikke lige nogle fjollede mennesker, fordi at, vi har ikke trykket nogen andre bomber. Der vil jeg måske tage landet. Ja. Det kan Lad os lige se. Lad os lige prøve. Jeg kigger lige her, hvor mange creatures og sådan noget. Vi har 17 creatures. Hvis jeg lige prøver at sortere lidt i det her. Den skal vi nok ikke spille med. Den vil vi gerne spille med. Den vil vi nok ikke spille med. Den der er vi ikke sikre på. Far? Ja. Jeg har faktisk rimelig mange drager. Ja. Vi vil rigtig gerne have en dragekugle, tror jeg. Vi tager den her. Du vil hellere have den end landet? Nej. Eller... Jeg tror, det er godt med landene, fordi vi har så mange forskellige farver. Ja. Jeg vil rigtig gerne have en dragekugle også. Jeg tror, der er rigtig mange her, der spiller med drager. Ja. Der er ikke rigtig noget. Den der kan give plus 3/+0, og vi trækker kort med den er hvid. Det er bare sådan, vi er også bare alle farver på en rigtig irriterende. Den prøver vi, far. Okay? Nej, det synes jeg ikke, fordi... Jeg ved sgu ikke, hvad vi skal tage her. Du bestemmer. Ham der. Ja. Ja.
For vi var uheldige. Ja, det har ikke været det mest perfekte draft. Den der er ikke specielt god. Den der, hvad er det, den her gør? Jeg håber, vi snart trækker en pakke, hvor der kun er dragkugler i. Den her kunne være rimelig god. Men det bliver bare så svært for os, fordi vi har så mange. Tag den der lige meget. Den her, fordi så er der mere sandsynlighed for, at vi kan spille den. Ja. Jeg vil nok sige, at leoparden der, den kan dræbe enchantments og artifacts. Vi har ikke fået nogen dragkugle, det er rigtig træls. Vi har en pakke tilbage, ikke? Nej. Vi er næsten færdige nu. Den der er den bedste her. Der er ikke noget, der er specielt godt her, men den er okay. Det er rigtig godt at en dragkugle. Vi ville virkelig gerne have haft en dragkugle, og det fik vi ikke, men sådan er det. Den der kan du, hvorfor tror du, jeg gerne vil have den? Kan du huske, hvad den gør? Nej. Man kan finde et land og lægge det op på toppen, så det kan hjælpe os med vores land en lille smule. Det blå kort, ja. Dragkugle. Men jeg tror ikke, der er en dragkugle, fordi det sidste, lad os se, jeg tror, det er nogle kort, vi har set. Ja, så den der. Okay. Okay, så må jeg lige prøve at se, om jeg kan lave dækket her, fordi problemet er jo, at vi er alle mulige steder henne med farver. Heldigvis fik vi 4 gode lande, der kan hjælpe os lidt. Ja, lidt. Den der behøver vi ikke. Jeg tror faktisk... Den der er også fin. Den hjælper også med 2 zombier. Den der... Den tror jeg egentlig bare i, fordi... Hvad skulle jeg ellers se? Ja. Jeg valgte den, fordi det var den nuttede i parken. Ja. Den der behøver vi heller ikke. Nej. Vores eneste bombe skal vi ikke til. Nej, den vil vi rigtig gerne have, den der. Ja, der var 20 af dem i hver pakke. Og de andre, de var bare nogle gokker, de tog kun landen. Lad os lige se her. Så tit du 19 creatures. 19 creatures, så tænker jeg, at vi kan godt undvære de 2 der, så mangler vi. Så er der 3 kort, vi skal af med. Hvor mange drager har vi? 5 drager. Så ved jeg ikke, om det er mening at spille med den her. Og vi skal helt klart ikke have et dæk med 50 kort. Nej. Fordi så er der ingen chance for, at vi trækker vores bombe. Men vi har udover den der, har vi bare ikke så mange måder at trække kort på. Vi har den der. Ja. Vi har den der, det er rigtigt. Det var et meget godt valg, ikke? Jo, absolut. Og hvor mange creature? 17, ja. Så vi kan måske godt undvære 1 creature mere. Det kunne så være for eksempel den der. Så mangler vi, så er der 2 kort, vi skal af med. Det kunne være den der og den. Drager. Det er en af vores drager, men det er bare sådan, når vi ikke har dragekugle, så er det bare sådan virkelig stor forskel på 3-3 og 4-4. Jeg tror, vi prøver det sådan her. Vi prøver det sådan her. Jeg henter lige noget cola. Kan du lige sætte trykken, og så sætte os i gang med at spille? Ja, done. Bum, dum, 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 dum. Done. Play. Jeg tror ikke... Nej, hvorfor skal vi altid spille mod hende der, når vi går efter? Jeg synes bare altid, vi skal spille mod den samme person, og det der, det er vist den fine kan. Ja. Og vi starter jo også. Ja. No more longer. Hey. Okay. Hvad vil du gøre her, Skjern?
Jeg vil spille land, så det skal være grønt. Ja. Ja, tak. Og den har også stødning. Den har nemlig også stødning, og den bliver heller ikke tabet, når der angriber, det hedder Vigilance. Vandland. Nej, det vil jeg ikke sige. Jeg vil sige den der. Chandron. Den kommer ned, den er et tabland, ikke? Og så er der lige en ting, du skal gøre, før vi giver turen videre. Hvad kunne det være? Angreb. Ja. Gå videre til alle. Kvitland. Det er meget dejligt for os, at vores modstandere ikke spiller noget. Det hjælper jo meget. Jeg tror bare, vi angriber, og så giver vi turen videre. Skal vi ikke spille noget? Der er ikke noget, vi kan spille, der er problemet, jo. Hvad gør den der Den giver 5 skade til et creature med flying, og det er en sorcery, så der er ikke, vi kan ikke rigtig ramme noget. Så jeg tror bare, det er angreb, og så... Gå til angreb. Aula. 1. Men altså, vi vil... Nu skal vi gå ud til skade. Og så bare slå give det turen over. Enchantment. Jeg er glad for den person, jeg er, der vil løbe nu. Det er altid synes, det ligner Farbror Bjørn en lille smule, når løbe der. Hvorfor synes du, det ligner Farbror Bjørn? Hvorfor? De leder efter lande. Det synes jeg sådan set er fint, at de... Men det er fordi, de har nogle bomber. Det er det nok. Okay. Det var godt, faktisk. Hvad gør den der? Der kan vi tage et sort, grønt eller blåt land op på hånden. Men var det ikke noget, vi lavede nogle zombier? Jo, så kan vi betale det, der står nederst der, og ofre den, og så kan vi lave 2 zombier. Så hvad tror du, jeg synes, vi skal gøre? Spille den? Ja, men hvilket farveland tror du, jeg synes, vi skal tage? Den der. Nej. Blåt? Nej, vi skal have et sort, så vi kan spille den der. Nå ja. Her. En Zora. Spil det, og... Spil det, og... Kom nu, skynd dig, du Jeg gør det lige. Og så angreb. Og så godt angreb. Alle. Og videre. Jeg ønsker hver gang. Det er jo sådan... Og så spille den der, den gør ingenting. Den er god, den der. Den skal vi se, om vi kan få slået ihjel. Det ved jeg, om vi kan. Vi har ikke lige noget... Ja, spil den der og vores drage der. Og den der ikke? Nej, den kan vi ikke spille. Nej, den der. Den der drage, vi kan spille. Og bare angribe os i øvrigt, fordi de der er ingen sandsynlighed for, at de blokerer. Nå, du... Hvorfor er der så mange lande? Ja, det må være, fordi at de har en eller anden kæmpe, de har sådan Ugin eller et eller andet, de leder efter. Ja, de kan lave en zombie, det er altså fint nok. Og så træk på Sønderland, som jeg tænker, vi spiller. Nej,
Det synes jeg ikke, fordi at hvis vi spiller den der, så kan vi spille den store drage. Altså den der. Men jeg tænker faktisk lige at angribe først. Jeg skal lige se, hvad er nu den her er. Det er, hvis der er... Hvis vi spiller, så når der kommer ud af vores kirkegård, så kan vi lave en skat. Okay, så bare spil den der. Måske er selvfølgelig angribe først. Ja. Ikke med den der. Jo, kun med dragen. Ikke med den anden. No. Fordi den anden, den vil vi muligvis gerne bruge til at forsvare med. Alle. Og... Ja. Kun 1. Ja. Og så videre til blokker. Og videre til skade. Videre til skade, ja. Og så kan vi spille en stor drage. Så kan vi spille en stor drage. På den der måde. Ja. På den der måde. Wow, nu er jeg på 26 liv plus 13 liv. Det er faktisk et okay dæk, vi lavede. Nej, vi har bare spillet mod nogen, der ikke har gjort noget som helst. Det var også et svært draft. Der var ikke ligesom, du ved... Nogle gange så får man bare en eller anden bombe det allerførste, og så er man sådan, okay, jeg skal have det her kort til at fungere, og så ved man, hvad man skal tage. Her der kunne vi ikke finde ud af, skal vi være kontrol, skal vi være agro. Hvilke farver skal vi være? Hvilke farver skal vi være? Ligesom alle farver, faktisk. Vi er ikke så meget oppe i rød. De slog hinanden ihjel, det var fint. Hvad laver de? De finder lande. Og lande, og lande, og lande, og lande. Og lande, og lande, og lande, og lande, og lande, og lande. Hvor finder de? Altså, hvis deres trick er bare at forsøge at lave zombier der, hvis de ikke har en eller anden bombe der, så er jeg meget tilfreds med vores situation. Det der gemmer vi til en bombe. Ja. Vi tænker, vi spiller et land. Faktisk måske lige spille spørgsmål. Jeg tror, vi skal lave sådan 2 zombier med den der. Men derfor kan vi da godt spille et dobbeltland. Jamen jeg tror, hvis vi spiller hvis vi gør det, uden at bruge en hvid, så tror jeg, at vi kan spille den der for 1. Eller for 2. Lad os lige se. Hvad koster det? Koster 5, og hvad har vi? Har 6. Okay, det kan vi ikke, så. Men prøv nu. Tryk på den. Jeg har et rigtigt. Det er sådan, ikke? Og grøn. Og 1. Og 2. Og lave zombier. Men den bliver kun 2 billigere. Så hvis det her ikke havde været et tabet land, så men vi spiller alligevel det tabet land, ikke? Jo. Men... Og så kan vi, ja. Nu er de 1 zombie, vi har 2 zombier. Ja. Så får vi liv. Eller hvad gør vi? Ja, vi får et liv. Og så angriber med den flyvende drage. Og så angriber vi. Alle siger vi bare. Kun 1. Ja, det kan jeg ikke blokere den. 10! 27! Hvorfor er deres plan bare at lave zombier? De angriber jo ikke engang med dem. Hvorfor angriber de ikke engang? Jeg ved det ikke. Altså, jeg forestiller mig, at de spiller et eller andet. Okay, så spiller de den der for at få flere lande i spil. Altså, hvad er det, der foregår? Er det bare... Elsker det? Er det bare kærlighed til drager? Endelig kan vi spille den der på noget. Ja, det synes jeg. Brugte de alle deres land på det? Jeg tror, vi skal
spille den der først. Har vi 2 blå? Det har vi, ja. Spil den der først. Og så kan vi tage den store drage op på hånden. Bum. Og så kan du lave den der start der på der store drage og angribe. Hey. Ja. Så siger du ja. Den her? Nej, ja, sådan der. Ja. Og så skal vi lige betale 2 mere, så vi tabe 2 mere, fordi den har sådan noget ward beskyttelse. Den der? Ja. Og det er bare Ja, det er lige meget. grøn. Du skal lige vælge. Right. Og så kan du angribe. Angreb. Kun med den flyvende drage, ikke? Ja, det tror jeg er nok. Nej, fordi... Nå ja, det er fint. Vi ser bare lige alle, og så... Nej. En. Altså, jeg en. Nej. Skal jeg bare trykke? Nå, der er de lige i gang med at... De er i gang med at oversøge eller noget. De har godt nok meget mana. 6 grønne, og 3 blå, og 3 røde. Ja. Det er godt nok meget mana, og de har 2 bånd. Men du kan se, nu kan vi spille den der. Vi kan spille en 4-3, der trækker et kort for 1. Eller lidt. Okay, nu leder de efter et creature, der koster 6, og spiller det. Det koster 6 og spiller det. Du er dum. Nu kan det også godt gå lidt dårligt for os. Ja, nu kommer deres bomber i hvert fald i spil der, ikke? Nej, men de er stadig på 8. De er på 8, og Vi kan spille det der. Og vi kan... ja, efter skade, ja, så lad os lige se, den her, den kan give 3 plus 1 plus 1, og Det gør vi så på... lad os lige se, hvor mange har vi. Vi har 7 lande. Det vil sige, at vi kunne også overveje at spille den der for lige at trække et kort. Ja, vi prøver det her. Nu er vi rigtig godt trække det der. Kom nu. Den kan vi jo så lige spille. Hey, spiller. Så kan vi nok også... Vi prøver det der. En stor drage. Ja. Ja. Men vi taber selv. No. Okay, så skal vi finde ud af, hvad der skal have plus 1 counter på. Det er den der, fordi så kan vi angribe med, og så hvis de blokerer der, så slår de hinanden, og hvis de blokerer der. Ja. Og ellers så giv den der 2 på, og giv den selv 1 på. Så vælg den, og vælg den selv også. Sådan der, og så sige ja. Og så bare tryk ned på vælg 2. Vælg 2. Ja. Og så skal du trykke 1 op på den der over. Sådan der. Så den får 2, ja. og så kan du trykke ja. Og så kan du angribe med den der. Jamen så, hvis nu er de blokeret der, så... Det er de begge 2. Det er fint, det vil vi gerne have. Okay. Men kun angribe med den. Fordi vi vil gerne bytte. Fordi den der, den kan ikke flyve, den anden. Hvorfor kan den ikke flyve? Okay, nu er de på 3. Hvorfor kan den der ikke flyve? Det er den der, jeg mener, der ikke kan flyve. Nu er de på 3, de valgte ikke at blokere. I næste så bliver de nødt til at blokere. Ja, vi har snart mulighed for at bare angribe med det hele, ikke? Ja. Hvis vi har vi havde 2 kort, der kunne give 2 monster flying, så gav vi den der og den der flying. Nej, hvad?
Det er okay, fordi nu er den ikke længere... nu er den ikke længere hexproof, den der. Og man kan spille den der for Kirkegården. Ja, vi kan give noget flying. Det er godt. Ja, give noget plus 1. Vi skal godt den der. Fordi den har dårlig. Ja, bare gør det. Nå, du skal bare blokere med den. Ja. Så dræber vi den deres. Men jeg skal lige se, hvad det her kort gør. Ja. Ja, bare blokere den med den der. De gav op, fordi de så, at vi kunne gøre det. Det er unvandt! Ja! Hvad? Hvorfor giver vi den ikke sur? Vi skal give den glad. Ja. Godt spillet, Gale. Skal vi lige tage et game mere? Nej, jeg tror lige... vi skal lige se. Hvordan fik den der plus 2+2? Det gør den... når man går til kampfasen, så hvis man har både spillet et creature og et ikke-creature, men ikke et land, altså så for eksempel en sorcery og et creature, så får den +2/+2, så får den 2+1/+1 counters, og man trækker et kort. Den er rigtig god. Men, har vi den? Nej, vi har den ikke. Men skal vi prøve at tage et game mere, eller skal vi lave noget andet? Lave noget andet på computeren. Okay, så sender jeg lige det her ud til farbror Bjørn. Kan du vinke til farbror Bjørn? Hvordan kan han se, at vi vinker? Der er kamera i. Skal vi lige... Skal vi vinke?